Som altid skal jeg selvfølgelig sige tusind tak til jer for at sende mig til Amsterdam, hvor den her video den blev mulig at optage. Fedt event, og jeg fik selvfølgelig åbnet en masse packs. Og i de her packs, der fik jeg packet både ikke walkouts og walkouts. Jeg optog så en video, hvor jeg åbnede 30, jeg ved ikke hvorfor det er, det lige skulle symbolisere 30, men ja, 30 50k pakker. Men på det her tidspunkt, hvor jeg optog den her pakkeåbning, som I kommer til at se, der vidste jeg ikke, hvordan det var en walkout. Det gjorde jeg heller ikke i mine andre videoer. Jeg har optaget til Capture-eventet. Mit kommentarfelt går så stadigvæk ud fra, at jeg ikke ved det nu, selvom jeg er kommet hjem. Selvom det faktisk var det første, jeg fandt ud af, dengang jeg kom hjem. Og måden jeg så det på, det var ved at se en anden, der også var til Capture-eventets video. Det er review, jeg vil linke den i beskrivelsen. Det er en meget mere dybdegående video af det, jeg skal til at fortælle jer nu. Men det var altså, at vi kan slippe for flere kommentarer om, hvordan jeg skal kunne se det en walkout. For jeg havde 100% fået 1000 af dem, hvis jeg bare havde vist jer den her helt normale video. Så jeg lænder godt tilbage. Jeg går ikke i dyb med det hele. Jeg viser bare, hvornår det er en ikke-walkout. Faktisk i det tilfælde et board, og hvornår det så er en walkout. Er I klar? Godt så. Vi starter med at køre klippet, hvor vi får et helt normalt board. Og I tænker nok, hvis I ikke allerede ved det, så ja, så ser det normalt ud. Kan det være Christian Eriksen? Det kan det ikke. Det bliver i stedet for en Kasper Schmeichel. Og ja, ikke ligefrem en walkout. Så spiller vi til det næste klip, hvor der er en walkout. Og nu sidder jeg allerede nu og kigger, hvor er forskellen? Kan vi se forskellen? Som sagt, hvis I ikke allerede ved det, så vil jeg ved med, I kunne ikke se forskel på noget som helst der. Men der er en enkelt lille detalje, der er forskel. Fordi det her, det er nemlig walkout. Det er 89 Harry Kane. Og for ikke at gøre det alt for langt og kompliceret og så videre, så vil jeg bare gøre det nemt og hurtigt for jer. Og nu har vi sat den i slow, og det jeg siger til jer, I skal gøre, det er kig op i loftet. For når de her de døre, de åbner, så skal I kigge op i loftet, så kan I se, der er en masse lamper, der blinker. Og det er de her orange lamper, I så skal kigge på. Og hvis vi spoler tilbage her, så vil I kunne se, der var to lamper, der blinkede, og det blev ved med at blinke 2-2-2. Og hvis vi så kigger på Harry Kane-klippet, så skal vi igen kigge på de her orange lamper, der bliver ved med at blinke utrolig hurtigt. Men så prøv at kigge på den til venstre. Den blinker 3 gange, eller cirka 3, jeg ved faktisk ikke, hvor mange gange den blinker. Hvor den til højre, den simpelthen slet ikke blinker. Det er det. Det er forskellen. Jeg kunne bedre lide detaljen sidste år, men det er vel fint nok, at man i det mindste kan se forskel. Lidt synd, jeg ikke fandt ud af det til Capture-eventet, men kunne måske bare have spurgt Reeve, kan man sige. Så hvis jeg ikke helt forstod det, så er der to billeder på skærmen nu. Det til venstre er et board, hvor I kan se, at der er to lamper, der blinker. Og det billede til højre er, der kun én lampe, der blinker, altså den til venstre. Det er forskellen, jeg vil ønske, jeg vidste det i fortiden. Det gjorde jeg desværre ikke, så I kommer sikkert til at tilte over mig i løbet af videoen, når jeg ikke ser din walkout osv. Der er også masser af måder, du kan se på, hvornår det er board og non-rare, rare osv. Men det gider jeg simpelthen ikke gå dybt med den her video. Så jeg håber, I nyder den her pack-opening ned fra Amsterdam. Sætter pris på støtten, der har været på de første par videoer indtil videre. I er fantastiske. Og lad os op i gang med endnu en Capture Event pack-opening. Hvis der er noget, man ser frem til, når jeg er til det her Capture Event, det tredje år, jeg trækker nu, det er så allermest frem til, det er bare at have alverdens FIFA points, åben alle de pakker, jeg vil. Men i år har EA valgt at gøre det lidt sværere for os. Det skulle vist være af bestemte årsager i forhold til loven osv. Som I kan se, så er for eksempel ikke flere FIFA points til rådighed. Der er kun 7,5k pakker ude. Så er sådan lidt, nå, vi laver en enkelt pakkeåbning, ser hvordan det går. Hvis I ikke har set den, så husk at tjekke den ud. Vi redde den lidt til sidst, men mere prangende var det heller ikke. Så gik jeg dog ind for at lave upgrade pack, fordi så kan jeg få to rare spillere. Så går jeg ind, guld upgrade. Og jeg ved ikke, hvor mange der ved det her, at dem, der er til eventet, det kan I nok se på deres kanaler rundt omkring. Det er ikke to spillere, du får. Du får 12 spillere. Du får en 50k-pakke. Og det har I ikke nævnt noget om. Det står ikke nogen steder, og det fandt jeg bare ud af. Og det vil jeg selvfølgelig udnytte. Så jeg har lavet 30 styks. Og ja, det tager lang tid sådan noget. 30. Jeg skulle til at sige 2-player packs. Det blev det så ikke alligevel. Det blev 30 50k-pakker. Og nu skal vi gerne bade i walkouts. Og nej, jeg ved stadig ikke, hvornår det er en walkout. Jeg kan stadig ikke se det, okay? Det kan være, vi kan finde ud af det i løbet af videoen, hvis nu vi får 5, 6, 7, 8 walkouts eller sådan noget andet. Kan vi også ramme 5, 6 og 7 likes på den her video? Jeg ved ikke, om det er meget at bede om, men det er FIFA 20, så jeg tænker, det kan lade sig gøre. 30 pakker, vi skal igennem dem. Vi skal have en masse walkouts, forhåbentlig også en icon. Lad os hoppe ud i det første pakke. Skal vi se, om der er noget, der skiller sig ud. Om der er noget, der er sådan, bang, det der, det er bare en walkout. Eller et eller andet. Skal vi se, det er et normalt kort. Og jeg kunne ikke gætte andet. Jeg havde ingen anelse om, hvad det skulle blive. Men ja, jeg ved ikke rigtigt, om jeg skal lave flere af dem her. Sådan, for eksempel de sidste to år, der er sådan, lige inden vi har sådan, skulle afsted den sidste aften, som så er i morgen for mit vedkommende. Oj, dansker. Åh, det bliver Kasper Schmeichel. Okay, jeg håber lidt på Christian Eriksen. Så havde vi allerede fået, allerede hedet
en walkout. Det tilder mig lidt det danske. Altså flagene, de går ikke helt ud i hjørnerne. Det synes jeg bare, det ser virkelig dumt ud. Det gør, hvad det bare mig. Men de sidste 2 år, der har jeg helt til sidst bare sagt, okay, nu fyrer vi bare en masse packs afsted, og så lukker vi af på det. Så tror jeg faktisk egentlig bare, jeg har taget dem med hjem til Danmark, og så har jeg talt lidt over det der. Det ved jeg ikke, om jeg kommer til at gøre i år, fordi så ved jeg, så skal jeg sidde og lave upgrade packs, men det kunne være fedt nok at lave sådan 100 af dem her, hvis det er muligt, og så se, hvad man får ud af det. Indtil videre, så har vi åbnet 2, og vi får i hvert fald vores andet board, den målmand, Leporto, Le Casillas. Hvordan giver det der nogen mening, at Buffon 88 rated er vel på alder med Casillas og har samme legendestatus som Casillas? Han får minus 5. Der var en eller anden, vi også havde, der fik minus psyko meget. Casillas er vel lige så gammel som Buffon. Manden har ovenikøbet og er tæt på at gå på pension grundet. Var det kraft? Jeg ved det faktisk ikke. Han er stadig samme rating. Respekt. Hvad skal jeg lidt rømme idéer til det her i Capture Event? Er ikke det, jeg vader mest i, lad os bare sige det sådan. Jeg kunne godt bruge Mads ved min side lige til at hjælpe ud. Jeg kan også bruge det på walkout. Jeg troede Neymar. Hey, vi hæver Coutinho. Det er jo til 86. Kom nu. Første walkout i hus. Philippe Coutinho. Oh my god. Jamen, du skal ikke book, okay? Jeg skal ikke have en walkout, der er venstre ving på Brasilien. Og så er det ikke Neymar. Lidt tørt med fyrværkeri i baggrunden de andre år. I hvert fald især sidste år, der væltede det med fyrværkeri. Nu lidt mere stille og roligt og sådan noget. Det kan være, det bliver vildere, hvis det er en bedre walkout. Det ved jeg ikke noget om. Jeg ved bare, vi har hævet første walkout i hus, og det er Philippe Coutinho, og jeg tager det. Men jeg kan huske sidste år, okay, Dembélé også. Og Parejo, damn. Det var virkelig, det var en god 50-kubak, det her. Jeg kan huske sidste år, der havde jeg skrevet 17 idéer ned. Det var så ikke alle, der blev til noget, fordi en del af dem, det var sammen med Mads, og de skulle selvfølgelig optage, så det var ikke lige altid, det kunne blive optaget. Men i år, der har jeg lidt øvrigt, jeg tror, vi snakker 4-5-6 idéer eller sådan noget. Og det værste er, når jeg er hjemme i Danmark, så kan I ikke foreslå idéer, for så kan jeg ikke optage dem, kan man sige. Og de her videoer kommer først ud, når jeg er hjemme, så det er jo bare totalt dumt. Og jeg ved, at der er sikkert rigtig mange af jer, der ligger inde med en eller anden idé. Jeg tænker, den skal du bare lave, og det tænker jeg, det skal jeg da sikkert, men det kan jeg ikke gøre. Vi må ikke rigtig fortælle, hvor vi er eller noget. Nogen har måske gjort det, jeg ved det ikke rigtigt, men jeg vælger ikke at tage nogen chancer. Jeg tager dog en chance ved mig selv og mit helbred ved at sidde og åbne packs og få Thomas Delaney som det bedste. Og jeg kunne virkelig godt bruge... Og nej, what? Det ser sygt ud, de har givet ham bandebundet. Sygt nok. Jeg kunne godt bruge en makker. Det kunne jeg da godt. Collapse til Capture Events er virkelig, virkelig fede. Det er noget af det, der er sjovest at lave. Det er det, der giver mest succes osv. Og det har jeg ikke mulighed for i år, desværre. Jeg håber næste år, hvis vi kan hæve en eller anden ind. Who knows, det ved ikke alle YouTubere efterhånden pro, så jeg vil ikke se, hvem det skulle være. Men ja, indtil videre sådan oplevelsesmæssigt, så må jeg nok bare sige, at det her har nok været det laveste rated Capture Event. Bare fordi det har været så fedt de andre år, fordi jeg har haft Mads ved min side, og mulighed for at lave videoer med ham osv. Jeg ved ikke, i år det er lidt sådan... Jeg er lidt idéforladt, hvis det ikke er mening, men i det mindste så får vi Borgs nu modsat vores tidligere pakkeåbning. Det er altid noget. Både en Sabayas og en Megatarian. Mere begejstret for den ene end den anden, så må I gætte hvem. Kun 8 pakker inden, og hvor har vi fået 1 walkout indtil videre. Lad det lige blive 2, tak. Yeah, kom nu. Hvad siger vi? Oj, kom nu. Cam Dybala. Dybala gør... Ja, kom nu. Det er det. Er det ikke? Det er det. Det er Paulo Dybala med en minus 1 upgrade, eller downgrade er det så. Men jeg klæder bestemt ikke, vi får Paulo Dybala. Bedste pull indtil videre til det her Capture Event, tror jeg, vi havde en tastikken hjem. Jeg allerede glemt, hvilken walk-up vi fik for sådan 5 minutter siden. Men nu hæver vi Dybala hjem uden tvivl det bedste pull indtil videre. Og lad det endelig fortsætte, okay? Jeg kan lide det her EA. Fortsæt med... Okay, det er faktisk for tredje, fordi Parejo var egentlig også walk-up. Hvad siger vi? En Rabiot Pizzi. Jeg tager det. Hvad siger vi? Vi siger Argentina igen. Vi siger ST. Kan vi lige se City? Og har de... I har Higuain, som er... Hvad er det der? Hvad har Higuain gjort ud over at spise utrolig meget? 63 hurtighed. Wow, Higuain. Wow. Hvad var det i Cardi? Nå, det var PSG i Cardi, han tog ind. Det er rigtigt. Men ja, Higuain, han er ikke walkout. Men det er okay. En 85, så tager vi. Alexis er 82. Alexis. Halvvejs inden. Jeg har ikke allerede glemt, hvor mange walkouts vi har. 3-4 stykker indtil videre. Skal vi lige se, om vi kan hæve en ekstra hjem i pakke nummer 15. Jeg kigger på skærmen. Ved Oj. Vi er i 2019, og jeg tror stadig alle portugisiske flag, det er bare Ronaldo. Det er det aldrig. Frankrig kan være godt. Este, det skal gerne være Arsenal. Hvorfor, Benjetter? Hvorfor kunne du ikke være Laka? Hvad siger vi nu? Vi siger spansk. Vi siger Cam David Silva. Kom nu, City. Kom nu, David Silva.
I skal ikke sige, at han ikke er højt rated. Okay, 88, det kan jeg acceptere, okay? Det er ikke meget pace, vi vælter i, som nævnt tidligere, men 65 pace, det er lige meget. Han er stadig 88 rated. Han sidste år i City. Så er jeg spændt på, hvad han tager hen efterfølgende, men indtil videre tager han i City. Og vi har lige pakket ham. Okay, der er lidt mere fyrværkeri her. Kom nu lige. Øj, det må godt være en højre ving. Det må også godt være City. Det... Okay, vi tager en... Kunne det ikke godt være en walkout, det her? Jeg har det på fornemmelsen, det bliver en walkout i Tyskland. Cam, og det bliver Mesut. Nej, det bliver ikke. Det bliver Havertz, så hvor højt rated er Havertz? 84, det er ikke dårligt. Og et ganske udmærket kort. Lad os se, om man stadig har den der 5-4 combo. Det burde han have. Jeg kunne ikke forestille mig, at I har taget den fra ham. Hvad siger vi med Takai? 4-4, de har taget den fra ham. Det er stadig et rigtig, rigtig godt kort. Og det er nok også en spiller, vi kommer til at se på mange starter squads. Ikke de der 10K-hold, men de der 100-250K-hold. Der kommer Kai Havertz til at være på. Forhåbentlig pakker vi en spiller nu, der måske kan være på mit endgame-hold. Det vil nok kræve en del. Det kræver næsten en Neymar nu. Nej, vi får en Allan. Allan er 85 rated, har et godt kort, så jeg brokker mig ikke. Prøv at tænke med et par informants, eller endnu en touch til ham her. Kom nu med et godt flag. Et godt flag, Italien, kan være godt, CB, Mal... Nej. 5 pakker tilbage, jeg vil gerne bare have minimum 1 walkout ekstra. Og det må gerne være sådan en 89 plus, hvis det er muligt. EA lytter ikke, kom med endnu en walkout. Belgien, det er okay. Målmand, Courtois, jeg... Jeg hader mit liv. Hvad er det der? Hvis jeg bare kunne se forskel på board og walkout, var det her meget mindre akavet. Kom nu, 3 pakker tilbage. En enkelt walkout. Ikke for meget for langt. Jeg synes faktisk ikke... Jeg synes, jeg burde for langt det. Jeg synes bare, I skal give mig ham lige med det samme. Ikke så meget snik-snak. Ikke så mange digge der. Flade. Det er fint. Så lige noget højre ving. Så ikke noget biglige. Ikke noget biglige. Men ikke. Han er simpelthen gået fra offensiv til defensiv midt nu. 2 pakker tilbage. 24 spillere. Alle sjældne, en walkout som minimum er kravet. Det forlanger jeg i, at I kan det lade sig gøre. Vi krydser fingre, vi ser det italienske flag, ser målmand, og så er man bare hårde tider, for det er ikke på fucking Donnarumma, som er 85. Ja, det er jo ikke en walkout, så hvorfor jubler over det? 85 Donnarumma, dog okay, og det er altså et godt kort det der. Han er høj diving, han har høj reflekser. Han har bare de 2 dårlige stats i handling og positionering. Men et eller andet kæmpe style på ham, bang, så flyver han sikkert derudad. Og det er nu blevet tid til den sidste pakke i den her video. Sidste 50-kort pakke, vi har nu åbnet 30. Vi har ikke talt på mange walkouts, en del. I hvert fald langt, langt flere i den første. Vi har rent faktisk fået gode spillere. Forhåbentlig lukker vi os af på en banger, please. Nu skal du være... Selvfølgelig er det ikke Chiellini, det er det jo aldrig. Vi lukker af på en 83 af Serbi. Måske meget passende, vi bare stopper nu så. Så ja, nu kan jeg begynde at åbne 7,5 packs igen, men det har jeg virkelig, virkelig ikke lyst til. Selvom jeg ikke har lyst til at gøre den her del, så gør jeg det alligevel. Jeg lukker videoen af. Ja, jeg ved det godt, det er trist. Men der er jo andre videoer, der skal optages jo. Der er ikke tid til kun at sidde og åbne packs. Eller det er der. Vi har ikke rigtig nogen idéer, kan man sige. Ja, hvis du godt kunne lide den her packåbning, smid en kæmpe stor like på den. Subscribe selvfølgelig på kanalen, hvis du er ny. Jeg ved ikke, mange packåbninger jeg laver i løbet af året. Forhåbentlig et par stykker. Det satser jeg på. Jeg kan nok ikke lade være. Lad os nu være helt ærlig. Det kommer til at ske. Så ja, hvis du kan lide dem, hvis du ser flere af dem, smid et like, subscribe osv. Og så ses vi ellers bare næste gang. Hej hej.